Alex, velkommen tilbage til vores Let's Play-verden her. Jeg har selvfølgelig streamet herinde et par gange siden sidst, og jeg har fundet ud af nogle ting og lavet nogle ændringer. Jeg har puttet græs på her, jeg puttede faktisk også græs op over på min creeper farm deroppe, men det viser sig, at hvis man er i et ocean biome, så kan der ikke spawne, friendly mobs, fordi heste, køer, grise, høns og sådan noget. Så det hjælper slet ikke noget, så det siger, jeg kan godt tage den her ned. Så er der sket noget herovre. Først så forsvandt min zombie villager af ukendte årsager, og så havde jeg en thunderstorm, mens jeg stod AFK. Og nu er alle mine villagers herinde, de er også forsvundet. Der var 10 eller 15 eller sådan noget derinde. Fordi de løb ikke væk, når de lavede en ny, så blev de derinde, i stedet for at falde ned og så komme ud, som de plejer. Ham der, han er overlevet, og dem der er over i jernfarmen er overlevet, og jeg tror, det er fordi, de har dækket, altså de har noget over hovedet, så lyn kan ikke slå ned i dem. Så hvad der helt præcis sker, det ved jeg ikke. Jeg ved, at de kan blive lavet om til hekser, hvis lyn slår ned i dem, men jeg ved ikke, hvorfor de skulle slå dem alle sammen ihjel. Så det ved jeg ikke. Så har jeg lavet noget herover. Det gjorde jeg på en stream i går aftes. Her nedenunder. Prøv at vente, det kigger vi på lige om lidt. Fordi der skal jeg lige ind og hente en potion. Jeg har gjort den her en højere, altså min sugarcane farm. Så den farmer lidt mere. Lad os se, om den her, den stadigvæk kører. Den kører stadigvæk. Det er jo smukt. Og så kan I se herover, der har jeg hældt noget vand på den der halvdelen af den ø, vi har derovre bagved. Der står en ko derovre. Og faktisk så har jeg har også fjernet min lille træfarm her. Jeg har fjernet min farm, der var ude i vandet derude. Og så har jeg brugt en masse tid på, som I kan se, at gå rundt og få et græs over det meste af min ø. Jeg mangler en lille smule her. Det her felt her, det med vilje, jeg har lavet det være, det er den indhegning, der er deromme bagved. Og så er der den her ø herover. Så jeg tror, når det her det bliver lavet til græs, og det her bliver lavet til græs, så tror jeg kun, der vil spawn mushrooms i det her lille område. Så det glæder jeg mig til. Vi skal lige hente noget her. Sådan en her, en potion of night vision, så vil jeg nemlig lige vise jer, hvad jeg har lavet herude i det her hul. Jeg har også AFK fisket, og jeg har fået nogle ting, og jeg har minet en masse ud nedenunder og dernede, men det er bare et stort hul i jorden, så det er måske ikke noget spændende at se i. Men jeg har fået en masse ressourcer. Jeg har på over 3 stakker diamanter, det er rigtig godt. Og jeg tror også, det er på tide, at vi skifter til diamant armor, fordi nu har jeg nemlig fået alle de enchants, jeg gerne vil have. Hvordan går det med den her? Det går meget bedre. Der kom faktisk lige en creeper ned der. Tak fordi du demonstrerede. Når jeg står AFK herover, så er den her meget mere effektiv, end hvis jeg står AFK derovre i mit lille hus. Så det kan godt være, at vi skal bygge et eller andet herover. Det ved jeg ikke helt endnu. Men hernede under har jeg lavet en kasse i samme størrelse som creeper farmens deroppe. Det vil sige 17x20 eller sådan noget. Og det rører under vandet, så den var fyldt med vand. Jeg har ikke puttet vand i den, det er den bare. Og så hernede har jeg så sat skilte op hele vejen over, sådan så når squids de spawner herinde, den er ikke særlig effektiv, fordi vi bor på en ø, der er vand hele vejen rundt, så squids spawner alle mulige steder, men nogle gange spawner de herinde, så kan de svømme rundt, og hvis de kommer lavt nok ned, så falder de ud igennem bunden her, og så det her vand, det skubber dem hen, hvor de ligger herhenne, og så suffocater de og dør, og så får vi ink sacks. Yay, meget lidt ad gangen, men lidt har også ret. Men det, jeg tror, jeg skal gøre, det er, at jeg skal sætte skilte hele vejen op i siderne hele vejen rundt. Sådan så bare, hvis de svømmer ud til siden, så falder de ned, og ikke hvis de svømmer hele vejen ned. Det kan også være, at jeg skal tømme hele den her kasse for vand, og så putte noget vand ind sådan et strategisk sted. Det ved jeg ikke helt endnu. Jeg ved ikke, hvordan man bygger den bedste squid farm. Hvis der er nogen af jer, der kender til en rigtig god squid farm design, så må I endelig lige sende det til mig. Det vil være rigtig, rigtig fedt. Så vi mangler stadigvæk lidt mycelium at fjerne deroppe. Den der, den står og kører. Jeg ved ikke, om jeg skal flytte den der. Jeg tror, jeg overvejer at flytte den der, altså min village breeder, over på den ø derovre, og så måske lave en jernfarm mere derovre, fordi de er langt nok væk fra hinanden, til at vi kan have to af dem. Så det er rigtig fedt. Den her nede, den står også bare og kører helt fint. I kan se, der er masser af sugarcane. Det er rigtig dejligt. Så det kommer vi til at bruge, når vi får fat i vores elytra. Og det håber jeg på, at vi kan nå enten i det her afsnit eller i det næste. Nu får vi se, hvor lang tid jeg kommer til at bruge på de ting, vi skal i dag. Men som jeg sagde, så er det på tide at skifte til diamant armor her. Og det, jeg manglede her, det var det sidste. Det var nemlig feather falling til mine diamant boots. Lad os lige se.
Okay, der var nogle ting. Jeg tror han lige jeg vil enchant hvad hedder det, nogle bøger før jeg kommer ned, så jeg kommer ned under level 30. Så, nej, det var ikke sådan jeg skulle gøre. Nej, det er ikke en prolevent. Vi skal herop. Sorry. Sharpness og fire protection og efficiency. Okay. Godt. Og så kan vi bruge den her nede. Jeg er lidt en derp. Fordi så kan jeg nemlig putte further falling på dem her. Det var det sidste jeg manglede. Okay. Og så har det her protection on breaking. Protection on breaking. Igen protection on breaking. Depth strider, så vi løber hurtigt i vand. Og further falling, så vi ikke tager så meget skade, når vi hopper ned fra høje ting. Og på min hjelm her, der har vi respiration, så vi kigger langt under vandet og ser tydeligere. Aqua affinity, så vi miner hurtigere under vandet. Og så protection mod ild og unbreaking, så de holder længere. Så nu kan vi tage det der af og skifte helt og holden til diamantarmor. Og det er rigtig fedt, det har jeg glædet mig til. Så er der lige en anden ting her, som er rigtig fedt. Jeg har fået en ny bedste ven, før alle mine villagers de forsvandt. Så tradede jeg med nogle af dem. Og vil I tro mit held, prøv at se ham herop. Jeg har sat ham herop. Han har fået simpelthen sin egen æresplads. Og I kan måske gætte på, hvad det er, han trader. Han er rigtig dejlig. Han sidder i sin minecart derinde og hygger sig. Og prøv at se her, hvis vi går hen til hans næst sidste trade. En mendingbog for 16 emeralds. Jeg mener, det mindste, man kan få, det er 10. Og det højeste, det er vist 32 eller sådan noget. Så han er rigtig god, og derfor har jeg sat ham herop. Så han ikke... Så han ikke forsvinder. Hov, det skulle vi ikke have gjort. Tilbage med dig, Concrete Powder. Yes, så han bor deroppe. Der er ikke nogen monster, der kan komme derop. Hvis de skulle komme herind, det ved jeg ikke, hvordan de skal kunne. Men han er i hvert fald i sikkerhed deroppe. Og jeg tror, jeg beholder ham deroppe for nu. Nu vil jeg lige tømme mine lommer, så vil jeg se, om jeg kan finde hen til det nærmeste stronghold. Og så se, om vi kan finde indgangen til The End. Så jeg vil lige gøre lidt ting klar, og så er jeg tilbage om 2 sekunder. Så tror jeg, jeg er ved at være rimelig godt forberedt her. Lad os lave disse Eye of Ender. Dem skal vi jo bruge for at finde det der stronghold. Også for at åbne portalen til Nether. Så jeg har ikke ret mange Ender Pearls tilbage. Så jeg ved cirka hvorhen... møde den nat. Jeg ved cirka hvorhen strongholdet det er. Der er nogen, der siger, at det er lidt synd, du bruger det her midst her. Fordi du mister noget af din udforskning. Men... Det, der sker i virkeligheden, det er, at jeg sparer noget tid, og det er det samme for jer, der ser videoerne. Fordi hvis jeg skal rende rundt og lede i 4 timer, så vil jeg klippe det hele ud af videoen alligevel, og I vil ikke se det. Det vil bare være frustration for mig. Så jeg ved cirka, hvor det er henne, så jeg vil prøve at løbe derover. Det kan være, at vi lige skal lave en lille montage af, at du løber hen i nærheden, og så kan vi se, om vi kan finde det sammen med de her Eye of Ender her. Så det vil jeg lige gøre. Vi ses om 2 sekunder.
burde være her i nærheden. Jeg tror lige, jeg sover først. For et, der er nogen, der spørger om, hvordan man laver de her farvede senge. Og der er to måder, du kan gøre det på. Du kan lave en seng ud af tre hvid uld, og så tre stykker træ, så får du en hvid seng. Og så kan du kombinere den med en farve, lad os sige, det her det er lilla, så får du fået en lilla seng derovre. Ikke? Eller du kan lave, som jeg har lavet den her, tre sort uld og tre træ, og så får du en sort seng. Så det er de to måder, du kan lave dem på. Men det burde være her omkring det her fortsys, det skal være. Så hvis jeg kaster en... hvis jeg kaster sådan en eyewinder, så burde den flyve herned et eller andet sted. Det håber jeg i hvert fald. Den flyver derover. Og så poppede den. Okay? Nå, det var ikke så godt. Men ifølge mine koordinater her, så skal det være 11, 20 og 10, 56. Og det er her omkring. Så det burde være lige hernede. Så jeg tror, jeg vil prøve at se, hvis vi graver ned her, om vi kommer ned til det. Vi kan godt slå det der fra. Vi skal bare se, hvis der begynder at komme sådan nogle bricks, så burde det være hernede et eller andet sted. Så det håber jeg godt nok. Nu enderpearlen fløj ikke herned, men det er ikke altid lige særlig pålidelige. Nu håber jeg, at det her program her, det har guidet mig det rigtige sted hen. Ellers så skal jeg hele vejen hjem igen. Det vil da være trist. Og så skal vi bruge meget mere tid på at skaffe mange flere enderpearls og ud og lede efter det på den rigtige måde, hvis man kan sige det sådan. Kom nu. Hvor langt ned er vi efterhånden? 27. Og jeg har ikke set nogen bricks endnu, nogen steder. Det er ikke så godt. Der er ingenting hernede. Sikke noget øv. Og så er vi nede ved bedrock nu, tror jeg. Ja. Det var ikke så godt. Jeg må tilbage til tegnebrættet. Sikke noget. Skal hele vejen hjem igen. Jeg tænkte på at begynde at lede efter den derovre fra. Og begynde at kaste de her Eye of Ender. Men jeg vil egentlig hellere starte med at lede efter den her fra min ø. Fordi det kan være, den er tæt på den her ø. Nu har Amistio vist mig, at den kan i hvert fald ikke finde de der strongholds der. Så bliver vi nok nødt til at finde dem på den gammeldags manier. Men så vil jeg... For det første så vil jeg gå tilbage til min ø og starte. Og for det andet så vil jeg lave de sidste af mine... min enderpearls om til Eyes of Vendor. Bare fordi, at vi får nok brug for nogle flere så. Så det vil jeg gøre, og så går vi udenfor, og så kaster vi dem sammen. Lad os se. Ja, vi laver bare... Jeg gemmer en. Okay, sådan. 19. Jeg tror kun, de stakker til 16, men det er måske kun enderpearls, der gør det. Okay, jamen så må vi prøve at se, hvis vi kaster en herfra, hvilken vej vi så skal. Den der vej. Vær ved sød og giv mig den tilbage igen. Tak. Så vil jeg tage min båd, og så vil jeg sejle den der vej ud af, og så se, hvor vi kommer hen. Så har jeg sejlet ud og sydpå herned til den her ice spike biome, der er hernede. Vi har været nede et par gange og besøgt den. Vores ø, den er derovre, og den fløj den her vej. Så lad os se, hvilken vej den flyver nu. Den flyver stadigvæk den her vej. Det er godt. Jeg vil hellere jage den over land end i båd, fordi når du bruger en båd, så er det sværere at få din Eyes of Ender tilbage. Men det synes som om, at det synes som om, det ender herover måske. Jeg tror bare, jeg vil følge kysten rundt her. Hvad siger den nu? Den siger stadigvæk den her vej. Okay? Ja, jeg følger bare kysten. Giv mig det. Okay, jeg fik den. Okay, nu er jeg kommet langt hjemmefra. Jeg har lige kastet en, og jeg så ikke, hvor den gik hen. Jeg håber, det er, fordi den fløj ned. Jeg prøver at gå op på noget højt, og så se. Jeg kastede den dernede, så lad os prøve at se. Nej, hvor? Hvor flyver de hen? Flyver de herover, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg har virkelig kommet langt hjemmefra. Jeg ved ikke, om der er et eller andet galt, eller... Hvor er alle mine ender og Eyes of Ender henne? Er de hernede? Jeg ved ikke, hvor de blev af. Jeg kunne ikke se, hvor de fløj hen. Flyver den videre, eller hvad? Derovre, nu flyver den tilbage. Og der ligger også en herhenne.
Skal vi prøve, lad os prøve at grave ned her og se, om der er noget hernede. Siden den ændrede retning her. Det kunne jo være. Det ville være dejligt. Så skal jeg selvfølgelig stå i midten her. Ellers er der ikke nogen point i at grave to bred. Kom nu, please, giv mig nogle bricks. Jeg vil så gerne. Jeg er virkelig ved at være langt hjemmefra. Se, min basestandard er ved 800,0. Og det vil sige, at jeg er kommet 1500-1600 væk på den ene aksis og 1000 væk på den anden aksis. Okay. Jeg går herind i stedet for. Hvor langt ned er vi? 37. Det kan jo godt være et stykke nede. Kom nu. Hov. Ja. Okay. I spy. Hvad er det? Follow and enter eye. Ja, det har vi gjort. Okay. Så skal jeg så bare finde det der rum, hvor nedgangen til enter... hej. Nej, nej, nej. Okay, bare spring i luften, så det gør ikke noget. Øj. Der var en sølvfisk. Nå, jeg vil tulle rundt her. Vi har kigget på det her sammen mange gange. Det burde være... Måske være tæt på et eller andet sted. Lad os kigge den her kiste sammen, inden vi stopper. Der var ikke noget. Okay, jeg leder efter det her. Nå, det tog ikke lang tid. Jeg fandt en spawner, som jeg lige lyste op. Der var ikke noget godt. Det var bare en spider spawner. Men der er et eller andet her. Hvad var det? Nå, det er dig. Bølle, du skrækkede mig. Hvorfor dør du ikke? Åh, det er fordi, der er ikke... Hvad hedder det? Okay, vi går lige væk fra den der, så den ikke lyser op. Sådan. Det er fordi, den her, den har banner... Eller hvad hedder det? Smite. Så det er kun en god måde undeads. Okay, jeg tror lige, jeg vil sætte en lille base op her. Og så vil jeg sætte mit spawnpunkt. Og så... Ej, jeg skulle nok have taget med til at lave en... Jeg skal nok have taget med til at lave en portal, men jeg kan nok hente noget lava her, eller nogle obsidian her i nærheden. Så jeg vil lige sætte mine ting op her, og så vil jeg sætte mit spawn, så hvis jeg dør, så ender jeg her. Så jeg er tilbage om 2 sekunder. Okay. Så har jeg fået sat mit spawn. Jeg har egentlig taget et svær. Jeg har trykket et svær med. Lad os lige lave et stensfærd. Altid går jeg ind, når jeg kommer hertil, så går jeg ind uden noget. Første gang. Jeg er ligeglad med, at jeg dør, det betyder ikke noget. Men så har jeg taget... jeg har taget min armor af, og så har jeg en... jeg tror, jeg laver en anden hakke også. Her, første gang. Fordi vi skal bare lige ind og kigge. Lad os lægge den der. Jeg har taget en ekstra hakke med, og jeg har taget dem der med. Sådan. Så laver vi en hakke, og så skal vi ind. Jeg skal også lige hen og se, hvor mange af de her, vi skal bruge Eyes of Ender. Jeg skal lige tage nogle blokke med for øvrigt. Og den der spawner, den tror jeg bare ødelægger, fordi jeg synes, den er meget irriterende. Så se, om vi kan gøre det. Jeg er normalt ikke meget for at ødelægge spawners, men lige nøjagtigt den her, den har ikke noget mod at ødelægge. Okay, vi dækker bare det her, fordi det kan godt være, at vi skal bruge dem, hvis vi skal lave en, vi skal bruge noget obsidian. Der er ingen her i. Ikke en, der mister. Den mangler 12. Det har jeg aldrig set før. Okay, det var godt, jeg tog så mange med der, og jeg ikke mistede så mange på vej herover. Vi er godt nok langt hjemmefra. Nye lyde. Spændende. Okay. Så lægger jeg lige dem her fremme, og så kan vi tage nogle... kan lige tage en stak blokke med ind. Og så vil jeg bare gå ind og kigge. Sådan så jeg er sikker på, når jeg kommer ind, at det ikke det første, der sker, det er, at dragen kommer og vipper mig af øen, og jeg falder i void med alle mine ting. Så vi skal lige se, hvordan... Jeg ser, dragen den er her med det samme. Okay, men den er i det mindste... Det er det mindste til at komme til herinde, hvis man kan sige det sådan. Fordi hvis jeg nu kom herind med min diamantarme, og så dragen den bare kom og skubbede mig i void, så ville jeg have mistet alting. Så se, vi kan komme af der, og så kan vi komme herop med det samme. Okay, glimrende. Så vi kan lige lave et spor her. Der er ingen grund til ikke at være forsigtig, altså. Synes jeg i hvert fald. Godt, og der er dragen op. Okay. Så det jeg vil gøre, det er, at jeg vil lokke dragen hen i den anden ende af øen. Se, ja her. Så skal vi nemlig til dragekampen her. Jeg klipper nok det meste af det ud.
Eller også så kan vi lave en fast forward mere, det ved jeg ikke helt. Men jeg vil nok drage den hen i den anden ende af øen. Og så falde i void, eller lade den slå mig ihjel. Fordi så når jeg dør, så holder det her op med at være loaded. Se, hvor er hun henne? Hallo, fru Drage, kom her. Fordi så er jeg nemlig sikker på, at jeg kan nå at komme her ind. Hun er her. Kom så. Jeg har ikke taget min bue og pil med mig. Det gør ikke noget. Men nu er hun i hvert fald i den her ende af øen. Så er jeg nemlig sikker på, at jeg kan komme ind og op i midten. Hvor hun ikke kan skubbe mig i void så nemt. Lige se, når hun kommer herhen. Hvor er endet hen? Hvor er void? Det er lige der. Okay. Hun kommer... Nej, hun er derovre. Okay, kom nu herhen, din høns. Uh-oh. Det var ikke meningen, jeg skulle kigge på ham endnu. Nå, okay. Byt med det. Okay, men vi er her. Det er godt. Og vi ved, vi kan komme derind og være i sikkerhed. Så jeg vil lige tage alle mine ting, gøre mig klar. Og så prøver vi at løbe ind og, og se, om vi kan få nakket den drage der. Okay, så har jeg samlet mine ting. Jeg har taget min armor på. Jeg har en hakke med mit svær. Jeg skulle nok have taget mit sharpness svær med i stedet for. En night vision potion, bare noget, hvis det bliver umuligt at se derinde. Min bue og en pil, og så lidt andre ting, nogle stiger, så vi kan komme op. Lad os prøve at se, hvordan det går nu. Åh, oh, hun er her. Hun skulle ikke være her. Hun skulle være henne i den anden ende. Men lad os komme op og se, om vi kan få gjort noget af det her. Jeg tror, jeg vil optage det hele, og så vil jeg nok fast forward igennem meget af det. Sådan når jeg redigerer videoen bagefter. Men det kan være, at vi lige kan se, om vi kan få, få noget af det her i gang. Skal jeg fjerne de her først? I har set det her mange gange før. Der er hun. Og jeg ser, hun har en kæmpe knockback. Og det er min opfattelse, at hvis du har bedre, altså hvis du har diamantarmer på, så tager du mindre knockback-skade, end hvis du har jernarmer på. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det er i hvert fald sådan, jeg har oplevet det. Så skyder hun de der efter mig. Det skal hun lade være med. Så jeg vil bare fortsætte med det her. Jeg skal lige se, om der er nogen af dem, der er sure på mig. Det ser ikke sådan ud. Og så vil jeg ellers bare optage det hele, og så... Nej. Og så håbe på, at jeg ikke dør. Eller så må jeg håbe på, at jeg kan få mine ting tilbage og løbe ind igen. Så forhåbentlig så ses vi, når alt det her det er slut. Jeg optager bare videre og holder min mund. Thank you.
Kom så. Kom så. Ja, yeah, sådan. Der var et par gange der var lidt tæt på. Jeg har ikke taget glasflasker med herind med vilje, fordi jeg kan aldrig tage mig sammen til at rende rundt og samle det her op, når jeg slås med hende alligevel. Det kan jeg gøre en anden gang. Jeg kan altid kalde på hende igen. Du kan summon dragen, som I måske har set. Men nu fik vi i hvert fald nakket hende. Og så er hun død. Og så, jeg tror ikke, jeg vil ud og lede efter de der elytravinger i dag. Det tror jeg, vil gøre i stedet for. Det er, at jeg vil hoppe tilbage igennem, og så vil jeg arbejde på at lave en tunnel herover igennem Nether. Der er adgangen ud til det ydre af endet. Så nu har vi i hvert fald nakket dragen, så kan vi komme her ind og ud igen. Så vil vi se, når vi kommer tilbage her, så kan vi springe end credits over. Sådan, og så ender vi herude. Yes. Så skal jeg se, hvor det her det er henne. Koordinaten her, cirka. Og så tror jeg, at jeg vil... Lad os se. Jeg havde en vandspand. Hvad blev der i min vandspand? Nå, den er på toren. Ups. Så kan jeg nemlig hælde vand over det her. Hvis jeg kunne finde ud af det. Så kan jeg samle det op, og så kan jeg samle det her op. Det er 12, og så 15. Det er nok til at lave en netherportal. Okay. Så skal jeg samle det op, så kan vi lave en netherportal, og så skal jeg arbejde mig tilbage mod min egen portal. Så og nogle af dem, det vil selvfølgelig være de der silverfish. Så jeg vil lige samle dem her op, og så laver vi en anden portal ud herfra, og så skal vi se, hvordan vi kommer hjem af. Det var godt, vi fik klaret dragen. Og jeg ved ikke, hvor langt afsnittet det bliver, men det er selvfølgelig så lang tid, som I nok kan forstå. Så jeg er tilbage om 2 sekunder. Jeg havde selvfølgelig ikke flint en stil herovre, så jeg er lige blevet nødt til at... Jeg er lige blevet nødt til at koge noget... Først grav ud her, og se om jeg kunne finde noget jern. Kom nu. Du har... Sådan. Godt. Jeg skulle finde noget gravel, jeg skulle finde noget jern, så skulle jeg lige koge det, og så kan vi lave en flint en stil. Og så skal vi have sat den her i. Jeg tænker, vi sætter den bare her. Bum, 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 bum. Så kan vi lade det der blive der. Og tænde den der. Vi må hellere tage den med. Så skal vi have en blokke på min hotbar. Vi må også hellere lave nogle flere af dem her. Og så bor min ø, den er cirka ved 800,0. Det vil sige, at jeg skal tilbage til... Fordi man dividerer koordinater i nether med 8. Så jeg skal tilbage til 100,0. Så lad os prøve at se, hvor vi kommer ind her, når vi går igennem. Lad os håbe, det er et godt sted, og ikke ud over en lavasø. Det er ud over en lavasø. Og jeg kan høre en gars. Det er jo dejligt. Jeg håber ikke, at jeg ryger i baljen her. Det vil være et trist måde at ende på, efter vi har nakket dragen. Okay, lad os komme herover, så vi er lidt mere i sikkerhed. Lad os se, hvor den her den er. Så jeg skal tilbage til 100,0. Se, vi skal den der vej, og så skal vi den der vej. Så jeg tror, jeg vil bare... Så hvis vi går, når jeg går den der vej, altså fremad, så bliver det her tal mindre. Og det vil sige, vi skal over til 0 derover et eller andet sted. Så jeg burde nok lave en sti over der, men det tror jeg, vil gøre senere. Når jeg ikke kan høre den her. Men jeg tror faktisk, at jeg vil afslutte her. Vi fik nakket dragen. Nu håber jeg ikke, at jeg bliver myrdet til at dø af det her. Men vi fik nakket dragen. Og sådan, så fik I se noget. Og nu vil jeg så bare grave en tunnel tilbage igennem Nether til min base. Og så kan vi komme frem og tilbage til End fremover. Og så i det kommende afsnit skal vi ind og lave en Enderman farm og så videre. Jeg ser dig derovre, Garst. Bliv væk. Jeg har ikke lyst til at snakke med dig nu. Jeg vil sige farvel til de rare mennesker ude på internettet. Så det var det for i dag. Tusind tak, fordi I kiggede med. Nu skal jeg til at redigere. Jeg ved ikke, hvor lang videoen bliver, eller hvad der kommer til at ske. Men lad os håbe, den bliver god. Vi ses. Hej hej.